Hej. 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 Hvad er det, du står med der? Det er en fagot. Det er en fagot. Det ligner lidt en forvokset blokfløjte, bare med mange skinnende dimser på. Ja, man må sige, der er meget mere sølv på den her, end på en blokfløjte. Men det er sådan set rigtigt. Hvordan fungerer den så? Vi har det her mundstykke. Vi har det her mundstykke, og det lyder måske lidt som en and. Eller... Og så sætter man den på fagotten, og hvis man kun spiller på den første del, så lyder det sådan her. Og så kommer det ud i instrumentet, og så lyder det faktisk rigtig smukt nogle gange. Det er et meget specielt instrument. Hvorfor begyndte du at spille for godt? Jeg kunne simpelthen så godt lide lyden. Jeg synes, den ramte mig, da jeg var helt lille på en speciel måde. Og jeg vidste, da jeg var 6 år gammel, at jeg gerne ville spille fagot. Men som I kan se, så er fagotten måske en lille smule stor for en lille dreng, så jeg måtte vente til jeg var 11. Hvad koster en fagot? Min fagot er meget dyr. Den koster 400.000 kroner. 400.000? 400.000 kroner. Og de billigste er heller ikke særlig billige. De koster måske 30.000. Det er mange lommepenge. Ja, men heldigvis findes der nogen, man kan låne på sin musikskole. Med alle de dimser, der er på, ser det ud til at være svært at spille fagot. Ja, man må øve sig. Og noget, der måske er ekstra svært, kan være, at man skal spille på alle de her klapper, kun med venstre tommelfinger. Men hvis man er god til Nintendo eller PlayStation, så burde det ikke være noget problem. Det ser sådan her ud. Sejt! Prøv at spille noget mere. Jeg kan lige prøve det her.